Forestil dig et land, hvor kvinder får højere karakterer. Jeg kan huske, at jeg blev rigtig glad, da det løb lige over 10. End landets mænd. 4 er jo også en fin nok karakter, føler jeg. Et land, hvor kvinder tager de jobs, mænd plejede til. Du skal arbejde i det her uge. Solvej, det er ikke. Nej, Solvej. Solvej, jeg vil simpelthen ikke have, at gøre det der. Forestil dig et land, hvor kvinder selv tjener alle de penge, de har brug for. Godt sige, at den er fed. Jeg er meget skeptisk. Det land er Danmark, og det er kåret til verdens bedste land at være kvinde i. Til bløde værdier. Og den kan bukkes og drejes. Nej, men jeg tror, det er meget godt, at mange mænd bliver bløde. Altså. Men det er jo sådan i dag. Jeg tror, der er nogle mænd, de synes, at det er dejligt befriende. Men selvom man siger ja til bløde værdier, kan I gå med den? Er det alligevel som om, at der er noget, som landets kvinder ikke siger. Det bliver måske sådan lidt kedeligt, hvis man ikke får sådan lidt modspil. Men jeg er måske også lidt til sådan noget lidt toxic behavior nogle gange. Hvis ikke man får respekt som mand, så falder det hele jo sammen som et korthus. Hvis jeg var gift med mig selv, så kunne vi slet ikke leve det liv, vi lever. Nej. Men hvis min kone var gift med sig selv, altså, så var hun... Det skal du ikke sige højt.